Hejsa folkens, jeg har brug for jeres hjælp. Sagen er simpelthen den, at jeg skal til Canada op og besøge min familie. Jeg har noget familie i Canada. Den 5. juli, der skal jeg simpelthen til Canada, og jeg skal rejse derover alene og være der i 10 dage. Så jeg skal tage et fly alene. Jeg skal være på en slags ferie alene, og ja, jeg skal være på den anden side af jorden alene. Det bliver noget af en oplevelse for mig. Så derfor så skal jeg ud og have investeret i et nyt kamera. Lige nu så har jeg mit Canon EOS 1200D, som jeg bruger til at optage sådan nogle videoer som det her, hvor jeg sidder stille, og jeg egentlig sidder og snakker til kameraet og så videre. Men jeg vil gerne have et, som jeg rent faktisk kan gå rundt med og sådan ligesom som filme omgivelser, ligesom når jeg er ude at vlogge. Jeg bruger normalt min iPhone, og det er en iPhone 5S, og når man skal filme med en iPhone, så filmer den altså kun i 30 billeder i sekundet, det vil sige 30 fps. Kvaliteten den er faktisk fin nok, den er, jeg tror det er 1080p, hvilket også er i mit Canon, som jeg filmer med. Men mit Canon det filmer altså også kun i 30 billeder i sekundet, så det her kamera jeg bruger lige nu, det er faktisk til videooptagelse, så er det sådan nogenlunde det samme som et iPhone kamera. Det som så er så specielt ved sådan et her Canon EOS, altså et spejler effects kamera, det er at det faktisk er sindssygt godt til at tage billeder med. Så derfor så bruger jeg det til rigtig meget til at tage billeder med, og så bruger jeg det også til sådan nogle videoer som det her. Det som så var min plan, det var at jeg laver en speciel livestream på onsdag. Hvad dato er det på onsdag? Kalender. Ja, så. Onsdag den 22. Simpelthen, der laver jeg en speciel livestream. Det bliver sådan noget, hvor vi laver et donation goal, at målet det er sat til 4.000 kroner. 4.000 det er et rigtig, rigtig højt tal, og det er jeg udmærket godt klar over. Jeg laver ikke så tit sådan nogle her livestreams her, og jeg vil egentlig gerne se, om jeg kan bruge det her livestream og YouTube til ligesom at gøre mit mål, min drøm lidt sådan til at på en måde gå i opfyldelse. Det lyder meget mærkeligt at sige sådan. Jeg vil gerne prøve at se, om det her livestream, det kan hjælpe mig til at købe et kamera, som der kan gøre mine vlogs over fra Canada sindssygt god, og der gør, at jeg kan stadigvæk have nogle penge til at ligesom være over i Canada. Altså, jeg har ikke tænkt mig at tage til Canada med 0 kroner på lommen. Det ville ikke være så smart. Men i hvert fald, det som det hele det her det går ud på, det er, at jeg laver en livestream på onsdag den 22. juni, hvor jeg laver et donation mål til at være 4.000 kroner. Og så hver gang jeg rammer et bestemt antal kroner, så laver jeg en slags challenge, hvilket jeg synes, det kunne være meget sjovt. Og det er faktisk nogle rimelig sindssyge challenges, jeg har lavet. Jeg har skrevet ned på det her papir her, som har sådan papir, en blog-tingling. Der har jeg skrevet mine challenges ned, og de kommer lige her. De kommer også op på skærmen. De kan stå heroppe, hvor jeg, mens jeg lige læser dem op. Okay, så ved de 300 kroner, der laver jeg simpelthen en TSG-peber-challenge. Det vil sige, at jeg spiser en TSG-peber. Så lige så snart vi rammer 300 kroner, så spiser jeg en TSG-peber. Simpelthen. Og det er sammenlagt de 300 kroner. Så det er ikke der bare en, der skal donere 300 kroner. Det er sammenlagt 300 kroner, så spiser han tæskepeber. Ved de 800 kroner, der vokser jeg min arm. Det vil sige, at jeg putter sådan noget voks. Ligesom når man barberer ben eller sådan noget som kvinde, så kan man bruge sådan noget, hvor man lægger det på arm, og så ligesom river det af sådan noget tape. Noget meget, meget kraftigt tape. Og det har jeg tænkt mig at gøre på min arm, og det gør sindssygt ondt. Så hvis vi rammer 800 kroner, så har jeg tænkt mig at vokse min arm. Og jeg ved ikke, hvor mange gange jeg gør det, men nok begge mine arme, de bliver vokset. Så det kommer til at gøre virkelig ondt, hvis vi rammer de 800 kroner. Ved 1500 kroner har jeg tænkt mig at putte en highlight på mig selv, hvilket bliver rimelig mærkeligt. Jeg ved ikke, om min lillesøster hun kommer med ind, så kan det være, at hun kan give mig en highlight på, men det bliver i hvert fald feminint. Det skal jeg da lige love for. Ved 2000 kroner, så har jeg tænkt mig at tage måske flere end en, men i hvert fald et shot ketchup blandet op med citronsaft. Hvilket er utrolig ulækkert. Prøv lige at forestille dig ketchup, og så det der citronsaft, som man har i den der gule beholdertagning, den der saft der, blandet sammen, og så tage et shot af det. Føj. den er godt nok ulækkert. Men i hvert fald så har jeg tænkt mig at gøre det, hvis vi rammer de 2.000 kroner på streamen. Nu bliver det meget, meget voldsomt, fordi ved de 3.000 kroner, der har jeg tænkt mig at farve mit hår. Jeg har farvet mit hår blot før, og det var permanent, så det vil sige, at den har været der i 3 måneder, før det gik ud. Altså efter jeg lavede den der video der. Men jeg har tænkt mig at farve mit hår pink. Og det bliver sådan noget mærkeligt noget. Min mor hun var nede og snakke med frisøren. Eller sådan en frisør, vi har i nærheden. Og man kan simpelthen få sådan noget spraymaling noget. Så jeg har tænkt mig at farve mit hår pink med sådan noget. Og så skal jeg gå rundt med det en uge.
hvis vi rammer 3.000. Hvis vi rammer de 4.000 kroner på den her livestream på onsdag, så har jeg tænkt mig at sætte strøm til mig selv. Det vil sige, jeg finder sådan nogle, jeg ved ikke om jeg har set den før, men hvis, altså man kan sætte sådan de der, altså der er ledninger, og så kan man klistre dem fast på kroppen. Så jeg tænkte mig at klistre sådan nogle ting fast på min krop, og så sidder jeg bare. Så det skal nok blive rigtig, rigtig sjovt, hvis vi rammer de 4.000 kroner. Jeg håber, I alle sammen vil komme ind og kigge med på den her livestream, og ikke bare, altså I behøver ikke alle sammen at donere, selvfølgelig gør I ikke det. I må også gerne kigge med, det bliver sindssygt hyggeligt, men hvis I lige har noget i overskud, og I tænker, at I gerne vil hjælpe mig med det her projekt, hvor jeg skal til Canada og optage vlog, og jeg skal på eventyr, hvis man kan sige det sådan, så må I meget gerne hjælpe mig. Det vil virkelig betyde så sindssygt meget. Og det bliver et spændende projekt for mig at lave det her. Jeg har ikke lavet det sådan rigtigt før. Jeg har lavet det på et tidspunkt, hvor jeg skulle til en LAN-party, hvor jeg sparede op til 800 kroner, men det er også lang tid siden. Men jeg har ikke sådan prøvet at spare op på en livestream før, så det bliver et meget, meget spændende projekt for mig det her. Og jeg håber, at vi kommer ind og støtter op omkring det. Det kunne i hvert fald være sindssygt fedt, hvis I gad at hjælpe mig. Det vil betyde så meget for mig. Men ja, det var simpelthen mit projekt. Nu har I hørt om det. Der kommer en vild livestream på onsdag. Jeg regner med, at det bliver fra klokken 15. Skriv det ned, det står også nede i beskrivelsen. Der står dato, og der står klokkeslæt. Klokken 15.00, vi kører i 5 timer non-stop, helt frem til klokken 8. Det vil sige 3 til 8, 5 timer, 15 til 20. Så tror jeg også, jeg har sagt. Det er i hvert fald der, hvor vi har tænkt os at livestream. Så kom ind og kig med. Jeg vil også komme en video op sådan lige et par timer, før vi går i gang med livestreamen. Men jeg synes, at I skulle have informationen, inden vi ligesom. Sådan, altså inden dagen, så det vil sige, I får informationen nu, søndag, og så håber jeg selvfølgelig på, at I vil komme ind og hjælpe mig. Det vil betyde så meget. Men ja, jeg håber, I har nydt videoen. Hvis I har, så smid den der endelig et like. Det vil også være rigtig nice. Det vil det være altid. Ja, smid videoen like, hvis I har lyst, og så håber jeg på, at I vil komme ind og hjælpe. Vi ses. Det er lige derovre. Bare ud i vandet. Ah! Han kommer vel ned til os? Ja, han kommer der. Bare over på vores grund, så er der ikke PvP. Det er lige præcis. Det er vores kiste, der er der. Okay, så. Deroppe. Sådan.